Ideen med den her plakat, det var at prøve at vise det centrale dog med biologien, altså at DNA bliver til protein, på en måde, som det ikke rigtig er vist før. Når du laver forskning, eller når du laver projekter i bioteknologi, så er det næsten altid noget nyt. Det er altid et sted, hvor man ikke har været før. Så man skal finde løsninger, som man ikke lige finder i en bog, og der skal man tænke fuldstændig frit og komme med gode idéer. Så der bruger man sin kreativitet rigtig meget. Jeg synes, det er super kreativt, og det er det, der driver mig. Også det, jeg hele tiden kan... Ja, der er ikke nogen liste, du sådan skal igennem. Det her, det er bare... Jamen, du skal finde en løsning på det, og du skal virkelig have god fantasi for at finde ud af, hvordan du kommer frem til den løsning. Og det synes jeg er super fedt. Mit navn er Hans, og jeg læser på 8. semester på DTU til civilingeniør i bioteknologi. Da jeg skulle vælge studie, så var det ikke... jeg synes, det var svært, for jeg kunne godt lide naturvidenskab, og jeg kunne også godt lide at være kreativ. Jeg kunne rigtig godt lide at tegne. Jeg brugte ret mange af timerne i gymnasiet på at sidde og tegne. Det blev så civilingeniør i bioteknologi, som jeg læser nu. Fordi at jeg tænkte, at jeg måske kunne få tid i fritiden til at tegne, og måske også få det integreret i studiet på en eller anden måde. Det vidste jeg jo ikke på det tidspunkt, men det viste sig så at kunne lade sig gøre. Så jeg har sat nogle timer af om ugen i hvert fald, har gjort det en del, hvor jeg har tegnet og malet og også fået lavet en udstilling. Og det sidste, jeg så har været så heldig at få lov at gøre, det var at tegne den her plakat om det centrale dogme, hvor jeg virkelig har fået lov at integrere. Jeg ved næsten ikke, om det er biologi i tegning eller om det er omvendt, fordi det er meget begge dele. Nu sidder jeg i hvert fald og bruger den viden, jeg har lært på uddannelsen omkring biologi, omkring struktur af proteiner og DNA og den slags, og tegner det på en måde, som jeg synes er helt vildt fedt. Altså det er håndtegning, fordi at jeg synes ikke, at den her plakat, det skulle være en computergrafikplakat. Det skulle være noget, man kunne se var håndtegnet, fordi at det bare gør det meget mere dynamisk og sjovere. Jeg har ikke noget ønskejob. Jeg har ikke et specifikt job, kan man sige. Jeg har et ønske om, hvad mit job skal indeholde. Og det kunne jeg kunne rigtig godt tænke mig, at det indeholdt noget, hvor man ikke vidste, hvad det var, man vågnede op til hver dag. Fordi at man arbejder ude i et felt, måske med udvikling af et eller andet. Det kan både være i forskning, men det kan som sådan også være så mange andre ting. Hvor der bare er nye udfordringer, fordi at man er på et sted, hvor man ikke har været før. Det er jeg altså ret sikker på, at jeg kan lade sig gøre, fordi jeg allerede oplever det nu under mit studie.